Dette er den første præsentation i serien omkring evidensbasering og praksis. Introduktion til evidensbaseret praksis. Jeg hedder Carsten Juhl og er forskningsudviklingsfysioterapeut på Herlev og Gentoft Hospital og lektor på Institut for Idræt og Biomekanik på Syddansk Universitet. Denne serie indeholder dels en introduktion til evidensbasering af praksis, kaldet EBP, opstilling af klinisk spørgsmål i litteratursøgning i Medline, litteratursøgning i Cochrane Library, kvalitetsvurdering af dels interventionsstudier, her RCT-studier, systematiske review, diagnostiske studier og observationelle studier som kohortestudier, case-control-studier og tværsnitsstudier. Nogle gange sker der nogle ændringer i den praksis, der er inden for sundhedsvidenskab. Og i det her tilfælde er der en af Jørgens Thorlund set på ændringer i artroskopisk meniskkirurgi fra 2000 til 2011. Og det kan ses, at hos den ældre gruppe, det vil sige 55 plusårige, er der sket en stigning fra omkring 1500 indgreb i år 2000 til over 5000 i år 2011. Det kan naturligvis være meget rimeligt, fordi det kan være sket en ændring i deres fysiske aktivitetsmønster, i deres skadeshyppighed, der er kommet andre operationstyper eller lignende, men det påkalder alligevel ens opmærksomhed, og det er væsentligt at undersøge, om der nu er fornuftig evidens bagved det. Derfor valgte vi at gå ind og lave et systematisk review over de studier, som havde undersøgt effekten af meniskkirurgi til den her gruppe hos dem med degenerative knæskader, det vil sige 55 plusårige. Og vi finder, at som det ses tydeligt her, der er en klar, signifikant effekt af at få artroskopi, som er bedre end det, de får i kontrolgruppen. Den effekt den ligger på ca. 4 på 0-100 skala. Vi har klippet noget af skalaen af, fordi den går i virkeligheden fra 0-100, men vi har klippet den af, så den lå på 20, så det var lettere at se. Der er ikke nogen tvivl om, at der er en signifikant bedre effekt af artroskopierne efter 3 måneder. Men hvis man vurderer det i sammenhæng med risikoen for adverse events, så er en forbedring på 4 mm på en vaskskala på 100 mm meget, meget lidt. Og den effekt er forsvundet næsten efter 12 måneder og helt efter 18 og 24 måneder. Endnu værre ser det ud, hvis man ser på fysisk funktion, så er der på intet tidspunkt en signifikant forbedring af det på baggrund af dem, der har fået artroskopi, og den er fuldstændig forsvundet allerede efter 6 og 12 måneder. På den baggrund kan man naturligvis godt diskutere, er det nu en god idé at operere de her ældre 55-plusårige, fordi en stor del af deres meniskskader er en del af deres artroseudvikling. Så på den måde er vi nødt til hele tiden at tage stilling til den praksis, vi har på forskellig vis, for at se, om det nu er fornuftig evidens for det, vi går og gør. Et andet eksempel, som i virkeligheden er sådan et klassisk eksempel i epidemiologien, Richard Doll og Bradford Hill undersøgte på et tidspunkt i 40'erne, hvad var grunden til, at der skete så en stor øgning i antallet af lungecancertilfælde. Og de var ret overbevist om, at det var enten forurening eller specielt biludstødning, og biltrafikken var steget ganske gevaldigt i den periode, så de var ret overbevist om, at det nok handlede om det. De valgte så at gøre noget ret genialt, nemlig at få fat i 30.000 engelske læger og så spørge dem ind til deres adfærd, og rygning var så også relativt hyppigt blandt lægerne i den der periode. De der engelske læger, de boede naturligvis over hele landet i England, og det var også samtidig en god måde at sikre sig, at man fik en bred repræsentation af hele landet. Rygning kom egentlig med lidt som et tilfælde, men det ender så med, at de finder ud af, at rygning forøger risikoen for lungecancer 20 gange, hvorimod hverken forurening eller biludstødning så ud, som om det havde nogen nævneværdig effekt. Nu kan man sige det der med systematiske review eller oversigtsartikler, eller sådan noget, det kunne man jo tro, det var noget relativt nyt. Men det her det er bare for at vise det allerførste systematiske review, vi har kendskab til. Det er de Ems Lind, som lavede det i 1753, hvor han gennemgik evidensen for skørbug.
Og skørbug var på daværende tidspunkt en ganske alvorlig sygdom, som i virkeligheden ofte var et væsentligt større problem end de krigshandlinger, man var involveret i. En af eksemplerne er, at en engelsk-fransk krig, hvor der døde 1500 søfolk under krigshandlingerne, men der døde 150.000 søfolk på grund af skørbug. Så det har været et alvorligt problem, og det er bare et eksempel på, hvor tidligt man i virkeligheden er begyndt at se, hvad er det egentlig, man skal gøre ved forskellige ting. Og allerede på daværende tidspunkt dukkede der også det op, at det hedder, det kan godt være, at vi har fundet evidensen frem, og vi har præsenteret den, men det er ikke altid, det ændrer praksis. Faktisk tog det omkring 100 år efter, at James Lind præsenterede det her systematiske review, hvor han sagde, at det er en god idé at tilsætte C-vitamin til vandet, før at det engelske admiralitet synes det også virkelig var en god idé. Så et vist delay eller en vis langsommelighed i at implementere nye ting i klinisk praksis har vi set længe. Til gengæld her omkring udviklingen af vuggedød her i Danmark, gik det rigtig, rigtig stærkt. Vi kan se, at den røde kurve her signalerer antallet af postneonatal dødelighed, altså det vil sige børnedødeligheden eller lige efter fødsel. Og den gule kurve, det er så dem, vi har vuggedød, også kaldet sudden infant death. Og det er lavet per antal 1000, det vil sige, der døde i lang periode cirka 3 børn ud af hver 1000, der blev født. Og 1-2 af dem døde af uforklarlige årsager, det vil sige vuggedød. Man kan også tydeligt se et dramatisk fald i både vuggedød og også i børnedødeligheden fra 91 til 92 til 93. Og hvis man ser på Sundhedsstyrelsens anbefalinger, så kan man se i 61, 70, 80 og 90, der var det meget tydeligt, at børn de skulle sove på siden eller på maven. De måtte aldrig sove på ryggen. Så, og det ændrede sig så i 1992, hvor børn ikke længere måtte sove på ryggen, men ikke længere måtte sove på maven, men skulle sove på ryggen. Og der kan man se, hvor effektiv sådan en anbefaling i virkeligheden har været. Det har sparet omkring 1-2 børn livet for hver 1000, der blev født, og det vil sige op omkring 100 børns liv er blevet reddet på baggrund af noget så enkelt som sovestillingen af de her børn. Og man har handlet på baggrund af mangelfuld evidens, og det er hele problemstillingen i den her historie. Der var muligvis nogle historier engang i 60'erne, at der var et barn, som måske var blevet kvalt i sit eget gylp eller opkast. Og på den baggrund var det vigtigt, at de sov på maven, for at eventuelle føderester kunne løbe ud. Men det har så haft den konsekvens, at de i virkeligheden bliver kvalt, fordi de ligger med næsen nede i madrassen, eller hvad der egentlig er årsagen til det, er måske stadigvæk i virkeligheden til diskussion. Men det er et godt eksempel på, at nogle gange så laver vi en klinisk praksis på baggrund af meget sparsom evidens, og det kan have fatale konsekvenser, hvis vi ikke med jævne mellemrum evaluerer, om det vi nu går og gør, det også i virkeligheden er en god idé. Her McKinley har lavet sådan 7 stadier, hvor man i virkeligheden kan se, hvordan forløber en sundhedsfaglig innovation sig typisk. Og jeg vil senere eksemplificere det med vertebroplasti, eller det vil sige, det vi også kalder cement i ryggen. Det første sker, det er sådan typisk lovende rapporter, kliniske observationer, kausistikker og alt muligt andet småtteri. Så kommer der en professionel organiseret accept af interventionen, man tænker, det er nok en god idé. Der kommer en offentlig accept af det, staten eller en tredjepart begynder at betale for det, forsikringsselskaber og lignende. Det er en standardprocedure, den bliver beskrevet i lærebøgerne. Og så hernede, så begynder vi lige pludselig at begynde at undersøge, om det nu også virkelig var en god idé. Og nogle gange finder vi ud af, at det var det ikke, og så kommer der en professionel undsigelse eller en væsentlig diskussion, og så er det muligvis også en sammenbrud af et professionelt støtte. Hvis man ser på eksemplet, som vi bruger her, vertebroplastien eller cement i ryggen, der viste sig en case i 1987, at der var en voldsom smertereduktion hos en patient med hemiangiom i nakken. Og i 1999, der blev der så publiceret enkelte små prospektive studier, som alle sammen viste stor og umiddelbar smertereduktion. Den første oversigtsartikel i Ugeskrift for Læger kom i 2004 og siger, at vertebroplasti er meget lovende for en stor gruppe patienter.
I Danmark der kom det på forsøgsbasis i år 2000 og blev anerkendt i 2004. Australien, Canada, England, nogenlunde samtidigt. Så bliver det så BVP eller vertebroplasti accepteret som en procedure, som man arbejder med til osteoporose. Så går der nogle år, så kommer faktisk i løbet af 2007, 8 og 9 fire store randomiserede studier, som alle viser, at der er næppe nogen væsentlig effekt af vertebroplasti, ud over den effekt, man så i kontrolgruppen. I 2010 publiceres dog et enkelt studie, VERTUS-2-studiet, som er statistisk signifikant bedre effekt i smerte. Men det er ublindet, og det er støttet af medicinalindustrien, så vi stoler nok stadigvæk mest på de andre. Der har været væsentlig kritik af nogle af de randomiserede studier inden for ortopædkirurgien. Man har blandt andet diskuteret de der SHAM-procedurer eller placebo-procedurerne, om det var etisk forsvarligt, om det var rimeligt eller ikke rimeligt. Det man gør var, at man i virkeligheden gik ud og op og lavede et lille incisionsar, og så ud igen, så man i virkeligheden oplevede det som om, at man havde fået behandlingen, men ikke havde fået nogen som helst behandling. Forfatterne har senere tilbagevist al kritik, men så sent som i 2010 viser en MTV-rapport omkring vertebroplasti fra Sundhedsstyrelsen, at man konkluderer, at det er en effektiv smertelindrende operation med prompte effekt. Senere er støtten generelt til vertebroplasti faldet. Der er omvendt ikke så konsensus om den, så er det nok en af de behandlinger, der er på vej ud. Men det er et godt eksempel på, hvilket forløb med en sådan en sundhedsintervention har. Og det der er problemet er jo tit, de nye ting, der kommer, ved vi faktisk ikke, hvor er de på vej henad. Er vi stadigvæk i gang med de lovene? Hvornår kommer de store randomiserede studier, som undersøger, om det virkelig virker eller ej? Og ting har en tilbøjelighed til at stride lidt imod, selvom vi finder ud af, at det ikke var nogen rigtig god idé. Og måske laser blev introduceret for nogle år siden, indtil man fandt ud af, at laser med den meget lave effekt, man brugte, næppe havde nogen reel effekt. Og sådan har der været talrige ting introduceret i fysioterapi gennem årene, som man har troet var en rigtig god idé, som senere har vist sig, at det skulle vi nok ikke gøre. Og her blot nogle eksempler på, hvor man i virkeligheden på baggrund af nogle forkerte outcome eller nogle snævere outcome, vurderer en behandling og dermed i virkeligheden laver en fejltagelse. På et tidspunkt gav man hydrogenfluorid til patienter med osteoporose, og det forbedrede deres bone mass density, tænkte man, fordi man målte det på røntgen, og det øgede hvidheden af deres knogler ganske gevaldigt. Og på den måde var det jo egentlig meget godt. Det var det, man nu målte, om deres knoglekvalitet var. Det var på bone mass density. Men desværre så øgede det også frakturhyppigheden. På samme måde har vi også i en periode i fysioterapi ikke ønsket at træne patienter med rheumatoid artrit, fordi det øgede deres inflammation, i hvert fald kortvarigt. Godt nok øgede det også deres fysiske funktion, men der var meget længe inden, at man i virkeligheden begyndte reelt at træne rheumatoid artrit patienter. På samme måde med cerebral parese børn. At styrketræning måske øgede spasticitet, men det forbedrede også deres muskelstyrke. Desværre viste sig senere, at det ikke forbedrede gangfunktionen. Et nyere eksempel er, at man har monitoreret tilstanden hos kronisk nyresyge patienter med p-kreatinin. Og hvis man så fastede, så forbedrede det p-kreatinin hos de her kronisk nyresyge patienter. Men det var ikke et udtryk for, at de havde fået en bedre tilstand, eller at deres udsigt var blevet bedre. Det var udelukkende et udtryk for, at man havde målt på et surrogat outcome, som i virkeligheden ikke rigtig fortæller noget om, hvordan patienten havde det. Så, det er David Sackett, der siger, evidensbasering af medicin, eller EBM, er den samvittighedsfulde, præcise og velovervejede anvendelse af den aktuelt bedst tilgængelige evidens for beslutninger vedrørende behandling af en enkelt patient. At praktisere EBM betyder at integrere den individuelle ekspertise med den bedst tilgængelige eksterne kliniske evidens fra systematisk forskning. Læg mærke til, at man skal integrere den individuelle ekspertise med den bedste kliniske evidens for forskning.
Så det er ikke et udtryk for, at det er forskning, der skal være den eneste grundlag for vores handlinger. Det er en integration af vores bedste ekspertise med den kliniske evidens. Eller en anden måde at se det på. Patientens udgangspunkt, den kliniske ekspertise og forskningen. De skal gå sammen, og det overlap, der er imellem dem, er det, vi kalder evidensbasering af medicin eller evidensbasering af praksis. Den grundlæggende forløb i sådan en proces, det er i virkeligheden, at vi skal med jævne mellemrum undre os over faglig praksis. Vi skal stille spørgsmål, er det nu også det bedste, vi gør? Er det nu i overensstemmelse med den bedste praksis? Måler vi nu på noget, som i virkeligheden er fornuftigt at måle på? Kan vi nu også stole på det, som vi går og gør? Så det første er, at vi skal undre os. Det næste er, at vi skal opstille fokuseret klinisk spørgsmål, lave inklusions- og eksklusionskriterier, lave litteratursøgningen på væsentlige og relevante kliniske databaser, vurdere kvaliteten af den inkluderede litteratur, og så skal vi implementere eventuelle ændringer, og så skal vi evaluere EVP-processen. Det vil sige, at vi skal hele tiden evaluere, hvordan er det gået. Det, som vi nu finder frem til, kan det i virkeligheden implementeres i den praksis, vi er i. Og sådan skal vores faglige fysioterapeutiske praksis med jævne mellemrum tages under lupen, vurderes, evalueres og justeres. Det er hensigten. Der er mange forskellige spørgsmål, som evidensbasering af praksis kan give svar på, eller forskning kan give svar på. Vi har noget epidemiologisk forskning, som undersøger prævalent hyppigheden, eller hvor mange har det, og hvor mange får et eller andet helbredsproblem. Vi har mange diagnostiske undersøgelser, som kan sige, hvor gode er i virkeligheden de her tests, som vi i virkeligheden har. Vi har nogle forskellige undersøgelser omkring årsagsforhold, altså risikofaktorer. Hvad er årsagen til det ene og det andet? Hvad er risikofaktorer for det ene og det andet? Og så, hvordan går det med patienterne? Hvordan er prognosen for det her i virkeligheden? Der skal vi have fat i nogle longitudinale, prospektive, retrospektive undersøgelser. Det, der nok fylder mest, det er trods alt nok i virkeligheden stadigvæk effektstudierne, hvor vi ser på systematisk review, randomiserede studier og eventuelt kohorte case control studier for at se effekten af et eller andet problemstilling. Det sidste, hvordan oplever patienten at have fået dette helbredsproblem? Hvordan har patienten det? Hvordan går det? Hvorfor og hvordan og hvorledes? Kan man få bidrag af kvalitative studier, som på samme måde som alle de andre, skal gennemgå en kvalitetsvurdering for at se, om vi kan stole på den eller ikke stole på den. Og til sidst, bivirkningsstudier er det enormt vigtigt samtidig med at holde styr på, om hvad der virker, men også at holde øje med, hvilke bivirkninger kommer de forskellige ting med. Et studie for nylig viste, at hvis man brugte tramadol 300 mg om dagen, så det ud, som om det havde en fornuftig effekt. Til gengæld var mængden af bivirkninger så kolossal, så det næppe havde nogen som helst klinisk interesse. Og sådan vil det være jævne mellemrum, at vi kan ikke altid få en effekt uden nogle bivirkninger, så man skal finde en fornuftig vurdering af de to. Hvor opstår undren fra? Ja, i princippet så er det sådan, jeg er måske ikke nødvendigvis tilfreds. Jeg føler mig ikke fuldstændig sikker på, at jeg nu også gør det rigtigt. Sådan er typisk sådan en fornemmelse, man kan have. Nogle gange, så stiller patienten også direkte krav og siger, jeg vil gerne vide, om det her det virker. Som en ældre medicinsk læge, som stillede krav efter, at han havde røget i 40 år og fået et kold, så stillede han også krav til mig om at sige, jamen jeg vil gerne se dokumentation på, at det faktisk hjælper for mig, efter at have røget så mange år og trænet på det her hold. Og det må man jo så undersøge. Nogle gange er det indirekte, fordi der dukker nogle andre symptomer op, eller det viser ikke den effekt, som man gerne vil have, og sådan noget. At enten virker det ikke for gruppeniveauet, eller også er der nogle helt enkelte patienter, som ikke bliver bedre, men alle de andre gør det. Så der dukker sådan hele tiden nogle grunde op til i virkeligheden at undre sig. Og så må man opstille et fokuseret klinisk spørgsmål. Og eksempel her. Hvilken effekt har intensiv rehabiliteringsindsats under og umiddelbart efter indlæggelse til patienter indlagt med exacerbation i kold? Målt på mortalitet, indlæggelseshyppighed, brug af sundhedsvæsen, livskvalitet, ADL-aktiviteter og fysisk funktionsniveau. Og I kan se, at vi har i virkeligheden både her defineret, hvad er det for
en effekt, det vil sige, at vi nok randomiseret og systematisk review, vi skal have fat i. Vi har defineret patienterne, patienter indlagt med exacerbation i kold. Vi har defineret de der outcome, vi nu vil se på, så vi har i virkeligheden defineret en hel del af vores søgning. Så vi har vores population, vores intervention og vores effektmål. Og vi kan så vælge at søge nogle databaser, Medline, Embase, Signal, Cochrane Library, eller hvad vi nu vælger at søge, og det vil nok være de typiske i den her sammenhæng. Så skal vi vurdere kvaliteten af den inkluderede litteratur. Og noget af det første, vi skal vurdere, det er jo selvfølgelig, om der er bias. Og et eksempel, jeg nævnte før, det var, at under vertebroplastien, der dukker der lige pludselig Vertus 2-studiet op, som er finansieret i medicinalindustrien, og der var ikke nogen blinding i modsætning til alle de andre studier. Og der skal man regne med, at det kan godt have en effekt på sådan en studie. Det andet, man skal vurdere, det er, hvordan er randomiseringen? Vidste patienterne godt, hvad det var, de fik, eller vidste de ikke, hvad det var, de fik? Og der må man sige, er der risiko for, at der er forskel i de grupper, man nu sammenligner? Så på den måde er der nogle forskellige dele ved studiet, som det er vigtigt at vurdere. Så hvis man har set en effekt i et eller andet studie, så skal man holde øje med, om den effekt helt eller delvis kunne skyldes, at der er problemer med randomiseringen, der er problemer med blindingen, der kan være problemer med frafald. Der er jo sådan groft sagt nogle forskellige grunde til, at folk de falder fra. Nemlig, nu har jeg det rigtig godt, så nu har jeg ikke lyst til mere. Nu synes jeg ikke, det virker, så holder jeg op. Så der er forskellige årsager til, at patienterne falder fra i intervention til kontrolgruppen. Så bias kan være en af grundene til, at man i virkeligheden ser en effekt. Og den lille mand, der ror her, det er et eksempel på, at hvis man nu trækker lidt hårdere i den ene side end i den anden, så rammer man skævt. Så det vil sige, at hvis der er sådan nogle skævheder i studiet, så påvirker det ens retning. Det andet, man skal se på, det er, kunne det her resultat være opstået ved en tilfældighed? Det vil sige, har vi en statistisk signifikant sikker effekt? Og der ser vi typisk på p-værdien, eller endnu bedre på konfidensintervallerne, for at se, jamen, inden for hvilke grænser er det sådan, at den her effekt i virkeligheden er. Og så ser vi også på resultatets størrelse. Og jeg viste før, at vi havde af artroskopierne, havde vi en klar signifikant effekt efter 3 måneder, men den var så lille, så vi næppe ville synes, det var rimeligt i forhold til bivirkninger og den indsats, der ligger i det. Så hvis det ender med, at vi kan finde ud af, det skyldes ikke bias, det skyldes ikke tilfældigheden, så er vi nødt til at stole på, at det faktisk virker. Og så er det, vi går ind og kigger på, hvad er i virkeligheden effekten af det her studie. Så når vi så skal til at implementere vores resultater, nu har vi fundet ud af, at der er en effekt. Den er stor nok til, at vi synes, den er værd at være interessant. Så nu er vi til at implementere den. Og så er det, vi skal i virkeligheden bruge både den forskningsbaserede kundskab, vores erfaringsbaserede kundskab, vores brugerbaserede kundskab, og så i et fællesskab med alt det, også værdier, ressourcer og politik, og det er det ting, som skal gå op i en højere enhed. Fordi det kan godt være, at vi finder ud af, at der er et eller andet, som virker, ville være rigtig godt. Men hvad nytter det, hvis patienterne ikke ønsker det? Hvad nytter det, hvis det ikke passer til det sundhedsvæsen, vi har? Hvad nytter det, hvis det ikke passer til de fysioterapeuter, vi har? Så på den måde skal det hele gå op i en større enhed, for at vi i virkeligheden kan lave det, vi kalder kundskabsbaseret praksis på norsk, eller evidensbasering af praksis på dansk. Når vi så er været igennem processen, så det første, vi må spørge spørgsmål, det er, fik vi svar på det spørgsmål, vi har stillet, og er vores svar så entydigt overbevisende, at vi ønsker praksis? Så er der, hvilke forhindringer, ressourcemæssige, holdningsmæssige, der er for en ændring. Og hvad er processen gik godt, hvad gik mindre godt, hvad er det, jeg måske skal øve mig på til næste gang? Så på den måde er det en hensigtsmæssig med jævne mellemrum at stille spørgsmål til den praksis, vi har, med jævne mellemrum at undersøge, om vi får integreret den kliniske forskning med vores kliniske erfaring, og få det til at gå op i en højere enhed. Så en kort repetition.
Det fokuserede spørgsmål er alt afgørende for resten af processen. Hvis det spørgsmål er upræcis, dårligt formuleret, så skal resten også nok gå skidt. Men og uden det spørgsmål har man ikke nogen retning. Så lav et ordentligt klinisk spørgsmål, som er fokuseret for at sikre, at man kommer videre. Så skal man til udgangspunkt i, hvem man vil vide noget om. Altså hvilken patient, hvilken problemstilling, hvad er det i virkeligheden, eller hvem er det, du vil vide noget om, og hvad er det, der er mest relevant at vide. Handler det om viden om hyppighed, eller et effekt, eller diagnose, eller prognose, bivirkning eller en forståelse af patienterne? Hvad handler i virkeligheden vores hvad om? Hvad er det, der er vigtigt at vide? Når man så besluttede sig til, at det handler om, hvilken effekt vi vil vide noget om, så er det vigtigt at finde ud af, om det er, om behandlingen er bedre end ingenting, det vil sige eventuelt placebo eller lignende, eller om det er, om behandlingen er bedre end anden behandling. Og der vil være rigtig mange studier, som undersøger, om en behandling er bedre end ingenting, og om en anden behandling er bedre end ingenting. Og så er det faktisk svært at beslutte sig til, om den ene behandling er bedre end den anden. Men da det er langt sværere at vise, at den ene behandling er bedre end anden behandling, så er der relativt få studier, som undersøger to behandlinger op mod hinanden, fordi det kræver langt mere statistisk power, det vil sige langt flere mennesker, tager langt mere tid og kræver væsentligt flere penge. Derfor vil der være mange, der bare undersøger, om en ny behandling er bedre end ingenting. Og det betyder, at vi ikke nødvendigvis har et rigtig godt svar på, om vi skal erstatte en tidligere behandling med en ny. Det andet er, når vi så er nået så langt, at vi har fundet ud af, hvad, hvem vi, og hvilken effekt vi undersøger, så skal vi formulere vores spørgsmål så klart som muligt. Når vi så har lavet vores søgning, kvalitetsvurdering og resultatanalyse er færdig, så skulle man gerne have et svar på det spørgsmål, man har formuleret. Men når vi har fundet ud af, hvad og hvilken effekt og hvem vi vil undersøge det, så er vi klar til at udarbejde vores søgeprofil og gennemgå hele EPP-processen. God fornøjelse.